Au. Åh. Er det den her vej? Yes, det var det. Yes. Jubi, nu kan jeg få lavet en til jernpickaxe. Det er så meget brug for. Der. Hvor det griner. Jeg siger sådan, der. Skal jeg også have et nyt sværd. If you're diamond sword. If you're diamond sword. If you're diamond sword. Sword. Nå, sådan. Så tror jeg ikke, vi skal mere på af. Det er lidt dumt, og hvis I kunne høre nogle andre i baggrunden, så på af, jeg bliver passet sent at sove. Så derfor, så hvis I det... Jeg kan godt ui, for der skal plads til alle. Ryggen bæl, så der plads til alle, makker. Okay, det var lige det, jeg ville have. Jeg vil have så meget gravelstone. Og så får jeg det. Altså flintesten, gravel, kalder man det også. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Og jeg ved godt, jeg ikke er særlig hurtig. Jeg ved godt, jeg ikke er særlig hurtig til det her. Og jeg skulle lige så tro, der var en til. Zombie, kom bare ind, når du kommer. det forstod jeg ikke så meget. Jeg forstår ikke mig selv. Det forstår jeg heller ikke. Yay! Nu kan jeg lave en lighter. Så må gøre sådan, så zombierne går ind i den. Jeg skal have en base her. Så er det sådan et lille sted, jeg kan gå hen, når jeg har brug for noget. Eller skal jeg have et andet sted? Jeg tror, jeg skal være her på grund af. Det er lige et sted, jeg kan finde hen. Jo. Så skal jeg bare lige have noget mere lys. Bum. Godt, så skal jeg have en pinde igen. Og så skal jeg lægge noget jord i. Jeg har godt nok mange ubrugelige ting lige nu. Oh my god, den er ikke ubrugelig. Ja, den er heller ikke ubrugelig. Det er meget, jeg kommer til at lave fail med. Jeg er nok heller ikke ubrugelig. Så kan jeg lige få det med, hvis jeg skal lave et eller andet, så det er ikke ubrugeligt. Træpickaxen er heller ikke ubrugeligt til nødtolfælder. Ubrugeligt. Wow, der er meget ubrugeligt her. Så tror jeg ikke, jeg har mere ubrugeligt. Jo, så har jeg det der træ. Men sten, det er ikke ubrugeligt. Det kan man altid godt bruge. Sådan. Godt, så skal jeg bare lige lægge det lige der, og så skal jeg i gang hen. Og jeg går den her vej. Jeg ved ikke hvorfor, jeg går bare den her vej. Og det vil ikke tage så meget skade. Eller jo, det var det, hvis jeg gik væk, så ville jeg bare snyde igen. Med det, jeg mistede, men så ville det alligevel ikke tage så meget skade. Au. Jeg laver også mest ubrugelige ting deri. Så laver jeg også de enchanted guldæbler og mega god mad, men jeg kan bare snyde med det igen. Bortset fra, at så... Nå, det er faktisk lige noget, hvor jeg har jo ikke spist noget af det, så jeg skal ikke sidde og tælle på fingre, når jeg er færdig med min video, så det vil være meget rart. At det er meget rart. Jeg tror for det engang minen er større, eller er den? Det kan jeg da lige tjekke. Jo, det er den. Fedt. Mega cool sted, jeg har fundet mig her. Og det bliver mega fedt, hvis jeg fandt sådan en mine. Det er sådan en mine, der er gammel. Den elsker jeg. Det er sådan et sted. Jeg ved hvad det hedder, men det var et eller andet sted. Okay, det er bare rimelig ubrugeligt. Men der er ikke noget brugeligt her. Her er der helt sikkert noget godt, hvis jeg miner mig op. Eller ikke miner. Jeg kan ikke mine mig op. Men jeg kan grave mig op her. Jeg kan se noget lys, tror jeg.
Det var der, jeg har været. What? Så jeg går i cirkler. Wow, hvor er det grineren. Så tror jeg da ikke, mine er større. Så skal jeg hen til mine ting, og så siger jeg, det var det eventyr. Så skal jeg bare finde dem. Okay, det var ikke så meget ligegyldigt. Ja. What? Hvad forstår de der ikke? Det forstår jeg bare ikke, det her. Jeg skal jo forkert vej. Jeg ved det. Jeg skal jo forkert vej. Den her vej. Og så herop. Det er helt klart den rigtige vej. Nej. Sådan som min var ned her. Nej, det er jeg ikke. Er der ikke et eller andet sted, jeg kan komme hen, hvor jeg kan finde mine ting? I hvert fald ikke her. Nu skal jeg spise. Endelig har jeg brug for noget af det, jeg smeltede. Jeg håber, det er det her. Eller har jeg gået her? Ja, det har jeg. Så jeg skal bare op her. Okay. Og nu lader jeg som om, jeg har fundet den igen. Og så går jeg ned her. Og så gik jeg ned her. Og så fandt jeg det her sted. Hvor er det noget helt nyt? Okay, det var alligevel ikke ubrugeligt. Okay, det er rimelig lige meget nu. For jeg finder fantastiske ting. Altså, jeg tror, jeg tager nok 3 med. Ja, det har jeg. Men så kan jeg bare skaffe mig noget, hvis jeg går op igen. Det håber jeg kan finde vej. Det vil være mega trist video, hvis jeg ikke kan finde vej igen. Men det plejer jeg som regel at kunne. Det tager jo for lang tid det her, så nu skal det have en ordentlig omgang her. Nu gider jeg ikke mine mere kul. Altså er det der... Kan jeg se, hvad jeg lige ser nu, eller er det mig, der er blind? For jeg elsker at finde jern. Det var godt nok meget jern der. Wow, der er meget. Mand, det er bare min lykkedag. Eller ikke alligevel. Der var alligevel ikke noget i luftet. Men det er det mindste godt nok. Så ja, så tror jeg bare, jeg skal gå den her vej. Og så tror jeg ved det ikke med sikkerhed, at jeg skal gå herop. Jeg skal gå ned her. Nej, det var ikke der, så var det den anden vej. Så tror jeg godt, jeg kan finde hjem til de der ting, så kan jeg tage dem med hjem igen. Så det vil være meget heldigt for mig, hvis jeg finder det nu. Hvis jeg skal gå den her vej. Yes, nu finder jeg noget bekendt. Så går jeg op her. Ja, og så... Ja, der var noget, jeg havde overset her. Hvis jeg godt, at jeg er meget, meget dumdristig. Nej. Jeg ved nemlig ikke noget om mig selv. Jeg er helt blank. Den vej. Jeg gør lige hele tiden bare sådan, den vej. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg går, men jeg tror, jeg skal gå den vej. Og så tror jeg, at den ender blindt. Det gør den. Jeg tror, jeg er nødt til at snyde, men det gør jeg ikke, for jeg ved, at jeg kan finde det. Jeg tror, det er den her vej. Og så tror jeg, det er op her. Ej, nu giver jeg snart op. Jeg tror, det er herhen. What? Jeg tror, det er hen her. Hey, hvor tager det lang tid, det her. Nej. Hvad er det? Så
Så er jeg nødt til at snyde. Men så skal vi også lige ud af minen. Eller så kan jeg finde noget godt i stedet. Jeg kan også bare snyde med dårlige mad. Ting som kylling og sådan noget andet ting. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Stegt kokød. Det tror jeg gør. Det er da ikke det bedste, men... Okay. Og så en lille bitte smule træ. Så er jeg okay. Snus. Okay, folkens. Nu snor vi. Halleluja. Kom til at skrive T-skråstreg. Grammar. Og så folkens magic. 0. Jeg glemte at lave mellemrum. Magic. 0. Nej, det var forkert. Nej, hvorfor laver jeg helt forkert? Folk, nu ser jeg mine hænder igen. Yay! I did it. I did it. I did it. I did it. Ej. Jeg kan bruge det. Oh yeah. Og så skal jeg have noget. Hvad den lidt hedder med. Det skal være det der. Det der. Og det der. Og det der. Og det var faktisk en god mad. Sorry, folkens. Og det sidste. Chicken. Jeg ved godt, det var dumt ikke at tage enchanted guldæbler, men jeg er jo nødt til at træffe et valg i stedet for bare at tage drøn gode ting. Det er jo så snyder man jo mega meget, så det er jo det dummeste. Nu fandt vi nogle gode ting, det har jeg været. Det er godt nok forvirrende at gå rundt her. Vi skal da have et midlertidigt hjem. Tænker jeg. Eller tænker jeg forkert? Har jeg været her? Eller... Nej, men det er et dumt sted, tror jeg det. Eller fører den mig til noget godt? Den fører mig i hvert fald til et sted, tror jeg kan lave midlertidigt hjem, eller til en grotte, eller hvad gør den? Den fører til et sted, jeg kan lave midlertidigt hjem. Perfekt. Skal jeg bare... fail. Igen. Så skal jeg... Okay, jeg kommer ind her. Jeg glemte noget. Jeg skal lave det i mit medliv. Så. Folkens. Nu skal vi have noget jord væk. Det gider vi nemlig ikke at have. Foran vores veranda. I mig. Det er ikke så fedt. Det er ikke så fedt at have det. Jeg skal bruge en spade. I stedet for svært, så kan jeg gøre sådan der. Jeg kan godt lide, at jeg bare graver løs. Men jeg er jo nødt til at få et lille midlertidigt hjem. Det er ikke langt nok. Jeg gør lidt sådan kloge over. Og så skal jeg tjekke, om det er langt nok. Så jeg lige skal grave. Og så den sidste blok. Perfekt. Okay. Så skal vi bare finde lysene frem. Bum.
Og jeg er nødt til at snyde med sengen.